Godmorgen og god lørdag. Så er der ikke lang tid til nytår. Det er nytår i morgen. Min antal visninger på MongoTV er steget 52% sted fra omkring 100.000 til over 160.000 nu, så jeg kan ikke finde ud af, hvor de der 60.000 visninger er for noget. Jeg har kun 36 videoer. 36 videoer med mere end 10.000 visninger. Så jeg tænkte på, at om det skulle være 0,01%, altså en hundrededel procent. Så jeg har kun... Så der er 42, skal lige åbne MongoTV. Igen. Altså, jeg har ikke nogen videoer, der lige har fået 30-40.000 visninger, så jeg ved altså ikke, hvor... Og de der ekstra 60.000 visninger skulle være henne. Så, men det kan jo være, at det er sådan lidt rundt omkring. Der er jo snart 42.000 visninger på min video. Du kan se, jeg har 15.900 subscribers, snart 41.500 videoer. Det kan man også se her. Snart den sted der står på 5.910 stykker også noget. Så 9,3 millioner visninger. Så det kan jeg godt nå de, som det er nu, kan jeg godt nå de 10 millioner visninger inden august. Som jeg kunne så tænke på meget godt, jeg kommer over, når MongoTV fylder 10 år jo her til august 2024 til sommer. Tænker på, at det går meget sjovt at komme under over de 10.000. Jeg kommer ikke over de 20.000 subscriber, kommer jeg nok ikke over. Men der kan man gå ind og kigge på videoer. Ældste, så er altså kun der 4 videoer hver række her. Og det er alle sammen, det er sådan nogle dårlige videoer alle sammen. Og ikke ældste, mest populære. Det er sådan nogle underlige videoer, der er kun én video over 100.000. Den der åndssvagt gigs video her, som jeg ikke synes er god. 140.000, jeg har én engelsk video over 50. Så den er lige røget over 50.000. Så er jeg faktisk kun, jeg har kun 3 videoer over 50.000, en over 100. Og så går det altså hurtigt nedad. Så er vi under 20.000 der. Det er sådan nogle gammel. Det er nu på 10.000. Så dernede er 9. Den er under 10.000. Så det er kun det der linje. Der er 4, 1, 2, 3, 4. Så er der en linje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 videoer. 9 videoer ud af 42.000. Så er man nødt til at regne med hele tallet, for der er mangler 500 til 42.000. Man kan ikke regne med halve videoer, så. Så prøv at regne med 42.000 videoer, hvor meget det er. Så der mangler 500 videoer til 42.000, så. Godt skrive MongoTV. Men ved du hvad, så skulle næsten, det kunne være en seddel, jeg kunne gemme jo. Jeg kan lige hente lige et nyt stykke papir. Så kan du gemme den der, jeg kommer også på antal videoer stiger jo. Men de der antal videoer over så længe det er under 2, måske MongoTV. Så det er ikke særlig godt. Nu kan jeg ikke skrevet forkert. Jeg har skrevet MO MongoTV. Det er simpelthen fordi, jeg ikke er vågen. Nu så hen papir. Så nu kan jeg engang stave til mit YouTube-kanal. M-O-N
G-O Monko Monko TV. Jeg tror simpelthen, det er den 30. 12. Så skriver vi 42.000 video. Der mangler så lige 5 minutter, så skal du regne med 10%. Lige. Det er lige 4.200 video. Så 1% er jo så 420 video. Det er 420. Nu har jeg skrevet forkert igen, fordi jeg er ikke vågen. Jeg har skrevet samme tal igen. Så det var da mega irriterende. Du må lige strege det. Du må lige lave en video. Jeg gider ikke at skrive helt forfra. Og 0,1%. Ja, det er så 42. Så det er altså ikke 0,01%. Men altså, det er 0,1% af min video er 42 videoer. Så der er 36. Altså, der er 42.000 videoer. Og 10% er altså 4.200. 1% er 420. 0,1% af 42 videoer. Der er 36 videoer over 10.000 visninger. Så kan jeg gemme den her. Det siger, når jeg har over 42 videoer, når den kommer, så kommer 4 videoer mere, så har jeg mere end 0,1%. Så det er ikke meget.